Der vil jeg gerne byde 800 kroner for. Der vil jeg gerne have hjem til mig. Er der nogen, der byder mere end 800? Det må der da være. Er der ikke nogen virksomheder, der har brug for de kræfter? 900 herovre i hjørnet. 900 hører jeg her. Hører vi 1000 hernede fra? 1000 hører vi hernede fra. 1000 kroner for de fantastiske røde trøjer her, som Flinter har båret. 1917. 1917 kroner er budt. 1917 kroner er budt. Det synes jeg er fantastisk. Kom nu, der må jo være nogen af jer. Altså, jeg kender jer, og jeg ved, hvor store biler I kører i, og alt sådan noget. I må da lige... Er der en virksomhedsleder, der kan finde 2.000 kroner for den trøje her? Ja. 2.000! 2.020 kroner er brudt for... For Vigis duft her. Flinters trøje. 2.020! Hører jeg 2.200 kroner. Eller skal vi ikke bare lade den hænge her? 2020, et smukt beløb. Vi har nu indsamlet auktion, det har Fryd lige regnet ud, hvor meget det er. Det tal siger vi senere, men det går alt sammen til fanklubben. 2020, første. 2020. 2.500 hører vi! Sejt! Har du sådan en stor bil? Ja, det var ham i den store bil. Ja, det var så godt. 2.500 kroner hører vi! 2.500, hører jeg 2.600, hører jeg 2.600 for Flinters fantastiske afskedstrøje. 2.600, 2.500, første, 2.500, anden, 2.600, 2.600 kroner hører jeg herovre. 2.600 kroner for den her der, det er dejligt. Skal fan klubben beriges med 2.700 kroner? Skal den det? 2.600, første. 3.000 hører vi hernede fra. Det er simpelthen, det fortæller en applaus. Det er lige før, vi skal holde en lille pause, så skal I drikke mere. Vi er klar. 3.000 kroner for den trøje der. Det er også værd. Det er en uldsport trøje. Det er en arbejdstrøje. Har været Flintas flotte arbejdstrøje. Indeholder mange kræfter, der kan sendes ud til medarbejderne i det firma. Eller det sted, det nu skal være. 3.000. 3.500 kroner, hører jeg. Hvor hørte jeg det hen af? Ham med en stor bil her. Det er så lækkert. Så skal du få min mandel også. 3.500 kroner. Der er bare død stille herinde, fordi nu er vi spændt på. Er han ædru eller ikke ædru? Kan han betale eller kan han ikke betale? Jeg tror godt, han er ædru. Jeg tror også, han kan betale. 3.500. Vi er nået derhen, hvor vi kan høre et knappelåshoved. Går den fra 3.500 første, 3.500 anden, 3.600, der fik du den, hva? Det er rigtig sjovt det. Vi tager stadigvæk fuldstændig tyst og stille. 3.600, det er 72.500 kroner. Vi kan ikke få 1.000 kroner ned i Jyske Bank med jer. 3.600. Første, 3.800, 3.800 kroner, 3.800 kroner, budt første gang af manden med den store bil, flere lapper i vejret, budt anden gang af manden med den store bil, tre gange til, 4.000, det var lige før jeg var, 4.000 lige før, 4.000 kroner, 4.000 kroner, det er sandt spændende det her, det kan jeg godt se. Så mange penge har vi aldrig set ned i Bryg. Altså fra kommunens side af. Er vi klar? 4.000! 4.000! 4.000! Vi skal jo videre. 4.000 første. 4.000 anden. 42! 42! Manden vil have tak for god indsats. 4.200 første, anden og tredje. Tøjen er din. Giv manden en stor hånd.